så er vi nået til poleringen af den her gælkode, som vi tidligere har slidt ned. Først kron 2.000 og så kron 4.000. Nu har vi jo fået genskabt gælkoden, som den var, da båden blev støbt. Den er helt ren og glat, og farven er kommet tilbage i striben her. Så nu er der et godt grundlag at polere på og lave en god og langtidsholdbar polering. Jeg har valgt at bruge en middelfin Carregla poleremasse, som den er middelfin, og jeg vil vise jer, at jeg bruger den i 2 forskellige step, som gør, at den først virker grov og sidenhen fin, så man har en plet, som man får 2 effekter af. Det vil jeg komme tilbage til. Jeg starter med en gul polerskive her, som findes i det sæt, som vi sælger, som hedder Karls poleringskit. Og der påfører vi 3-4 klumper let på overfladen. Og fordeler. Og så kan vi gå i gang med at polere. Jeg sætter maskinen til en middel hastighed, i det her tilfælde 4, og så starter vi. I kan nu se, at det begynder at give en lille smule glans, men I kan også se, at polermassen allerede nu begynder at sætte sig. Der er nu 4 grader varme først på foråret, så den sætter sig relativt hurtigt. Jeg tager lige og sprayer lidt vand på. Fra en ganske almindelig sprayflaske. Se, at allerede efter godt et minuts polering på den her del af båden, så har vi fået genskabt en meget stor del af glansen, som man kunne nyde, da båden den var ny. Og den blå stribe er faktisk blevet blå igen og glansfuld. Og det er en fornøjelse at køre med kluden hen over overfladen. Så allerede nu er vi færdige med første del af poleringen. Og jeg går videre til anden del, hvor jeg sætter en sort polerskive på. Der kan man ganske nemt fornemme, at den er blødere, og derved giver den også en væsentlig finere polering. Og vi gør igen som før. Tre gode klumper poleremiddel på. Og fordeler det jævnt. Nu kan vi se, at nu er glansen kommet tilbage i gælkoden. I kan se båden på den anden side, og det vil være en sand fornøjelse, når båden kommer i vandet, og man kan se, at vandet det spejler sig op ad den. På den her måde har vi en langtidsholdbar polering. Vi har sikret os, at grundlaget, altså slibningen, har været i orden, således at vi er inde og har poleret i gælkoden, i stedet for at vi har poleret i en masse oxidering og snavs på overfladen. Så nu har vi et rigtig godt grundlag for at slutte af med en god voks, og så sidenhen sætte båden i vandet og sejle hele sommeren. Jamen, jeg er jo blevet lukket til af Karls fra Karls.nu og lægge båd til at få poleret mit fribord. Det her det er jo en båd, der er 36 år gammel, og jeg skal jo hilse at sige, at den har været matteret og mat i lang tid, så jeg er noget spændt på det. Og specielt striberne, altså de blå farver, striberne her, har jeg jo selv stået med knofedt i år
overvis og forsøgt at få noget godt frem, og så kommer han her med sin slibmaskine og sit voks, og det ligner som om det er nyt, så jeg er meget imponeret, så jeg tror jeg skal have mig sådan et sæt.